Baby, how you doing? Jeg bliver sådan campy nu. Det er også det, jeg tænkte, at jeg købte. Okay. Look back. Kan det suges, det her? Vi har spillet ind i Weekday. Det var mega hyggeligt. Nu skal vi til Roskilde. Jeg skal lige dage på noget, der hedder Chase. Følg med her. Er jeg den eneste, der synes, at metroen her på Hovedbanegården, den ligner lidt sådan på snor pakkebokse. Så er vi sgu på vej til Roskilde nu. Det bliver fedt. Det var bare USB-sticks. Why am I being weird? Nu er vi på Chase Cocktail Bar i Roskilde. Det var så dag 1, som arbejdsløs, og nu kommer dag 2 så. Klokken er lidt over 9 nu, jeg har gjort mig klar, taget makeup på, hej! Og nu skal jeg så DJ i Weekday igen. Nu går turen ud i køkkenet, og så skal jeg lige have mit havregryn. Lidt benzin til dunken, som man siger. Vi kører Tesla Taxa. Jeg er jo rigtig glad for mit udstyr, som jeg har købt. Hvor kæft, mand. Det er seriøst hårdt at slippe rundt på. Det er bare fucking DJ life, altså. Og folk tror bare, at det er mega glam. De ser jo kun, at man står der og spiller. De aner ikke, hvor meget lort de skal slippe rundt på. Vloggen. Lige nu det ligger jeg faktisk bare i min seng. Og ligger jeg her, sover længe, det vil sige til klokken 8, ligger og tjekker produktionsplanen til i morgen igennem, og siger The Kardashians! Det ser faktisk ud som om, at vi skal ret meget. Det er faktisk en ret lang dag, jeg skal op klokken 5, og jeg er færdig med at skyde klokken 5. Der har jeg været vågen i 12 timer. Udover det, så skal jeg til frisøren i dag med min søde, dygtige frisør, Philip. Han er den bedste. Han kommer til at lide en million! Keep on watching. Så skal jeg også lige vaske tøj. Og lige overveje det der kæmpe bunke tøj. Fordi at jeg bare er blevet rigtig down og arbejdsløs. Men ja. Jeg må hellere få lavet lidt tøj på. Så vi kan komme ned og vaske tøj. Så vi kan have noget rent tøj på i morgen til når vi skal i fjernsynet. Jeg har lige været og flade negle. De er blevet virkelig fine. Nu skal jeg til frisøren. Hej Philip. Hej. Hvor er vi henne? Vi er bare lige på min arbejde, okay? Okay. Vi skal have lidt mere blond her, hva'? Ej, det er smart med den der. Du kan blive sådan campy nu. Hej. Det er også det, jeg tænkte, at jeg købte. Okay. Hvis alt andet går galt. Du får en lille smule senior-vibes. I'm serving you. Senior bro, real love. Det er perfekt for de her bands. Ja, ikke? Det er ligesom det skal være. Skud dig. Oh my god, it's so pretty. Det er blevet perlemors metallic lysrøg. Klokken er 5 om morgenen, og der er allerede fuld glam på. Jeg skal være med i den reklame i dag, og det er i Aarhus, så vi skal afsted nu. Jeg står op klokken 4. Man skal jo stå tidligere for at følge med her i firmaet, du. Det kan jeg godt sige. Jeg er 6.11. Jeg er jo et barn, så jeg skal have pølsehorn. Hold kæft, hvor har larmer, mand. Det er det helt overdrevet. Godmorgen, siger jeg bare. Lev. Jeg glemte det sidste på dag. Jeg skal lige sove. Hov, det kommer. Hov, det kommer. Her har vi den telefonen. Trip camera. Yeah. Så er jeg på vej hjem. Det har været fedt, og det har været meget lærerigt. Jeg er først hjemme klokken lidt over 10. Ses. Det var nok det. Meget langt hjem til min søde kæreste, som jeg savner. Dejligt. Yo. Maja har købt frosset avocado. Jo. Vi har sovet længe i dag. Jeg har sovet til klokken 10, og så vækkede jeg med nu. Jeg er helt glad, for jeg har lige fået et nyt batteri til mit kamera.
Jeg skal spille i Weekday i dag. Det var rigtig sjovt at lave den der reklame i går, og det var bare mega sødt hold, som der stod bag den der M2 film. Nu tror jeg, at vi skal slappe lidt mere af, og så skal jeg til at pakke alt mit gear, og så skal vi afsted ind til Weekday og spille igen. Følg med. Så er vi på vej til Weekday for tredje gang i den her uge i Weekday, så whoop. Yeah, yeah. Jeg føler lidt, at jeg har fået job, fast job i Weekday, men det er nok bare lige i den her uge. Vi har lige båret alle sengene ned. Vi siger, måske var det lidt mere Manu, end det var mig. Jeg kan godt tænke på, hvor mange gange jeg har båret alt det der udstyr ned. Alene! Det er okay. Så nu skal jeg spille i Weekday igen. Tre stærke timer. Jeg har sovet længe. Men nu er jeg blevet syg, så er jeg tvunget ham til at gøre det alligevel. Så er vi på vej til Roskilde. Laura har været der, siden jeg var 5 år gammel, og hun har været det mest nuttede menneske i verden. Men det mener jeg ikke. Men vi lige se en rigtig... Laura ikke op. Hun var så nuttet. Okay, indsæt lige billeder af, da Laura var baby. Jeg tror, det bliver meget sjovt. Jeg kan faktisk godt lide at spille minigolf, så se noget her. Se, jeg sidder lige ved alle skildpadderne. De er mega nuttede. Vi er så nuttede, jeg elsker skildpadder. Det er min yndlingsdyr. Sådan der. Hej. Yeah, it's a TV show. Og nu skal vi spise. Okay. Jeg håber, der er mega meget sauce. So we are at Sir Pavilion. Look at this view. Andreas, vi giver dig 100 kroner, hvis du spiser Anestas. Det lugter af brugt til slejten. Hvad lugter det? Brugt. Er det den her, eller hvad? Ja, og til slejten ned. Det lugter af lort. Det lugter jo af lort. Ej, det er en fisk. Det ligner jo bare en smørklæde. Det er jo så ulækkert, det her. Reaction video. Du skal ikke tygge den, bare sluge den. Bare tygge den, tygge den, tygge den, tygge den. Er det lækkert? Det smager fucking dårligt. It just tastes like ocean. Føj for en skifuld. All good in the hood. Så okay, du har tjent 200 kroner i dag. Det er perfekt. Det er perfekt. På at spise. Hvad var det, du spiste først? Først så spiste jeg en medister svøbt i laks. Og så nu har jeg spist en østers. Så 200 kroner, det er det nemmeste penge, jeg nu har lavet. Okay, vi laver det her. Har du suger med? Ja. Kan det suges, det her? Det kunne du faktisk. Det gik meget godt. De er okay stærke. Ja. Jeg kan godt lide det, men kan du tåle det? Det tror jeg.